Nå, i dag skal vi så bygge noget, og det bliver noget, hvor vi skal bruge de her blyant og saks og lineal og skær og en masse farvepapir. For sådan er det bare. Her kommer der basmati og tartletta, og de skal simpelthen ud af cykle. Først så laver jeg lige en skabelon ud af ham her, basmati, fordi den cykel, vi skal bygge, det er en tandem, hvor der kan køre to på. Og så skal jeg lige skabelonen ud, og lige om lidt, så kan man se hvorfor. Det er fordi, at der skal være to mennesker, og jeg laver først en model, hvor man ikke, der skal ikke cykle nogen på den, og derfor så skal jeg bare tegne selve cykelstellet og selve cyklen. Fordi så ved jeg, hvordan den skal se ud. Så sidder der to der, og så tegner jeg cykelstedet, hvor de skal sidde, og sådan som det skal klippes ud, sådan det ligner rigtig cykel. Så er der en der, og så skal der lige nogle håndtag på. De ser sådan ud. Det næste, jeg lige vil planlægge, det er hjulene, og hvordan, hvor store de skal være. Og der laver jeg to papskiver. Og det er senere, der kommer man til at se, hvorfor der skal være to papskiver. En større og en mindre. Sadlerne, dem tegner jeg bare sådan der. Fordi det ved jeg ikke helt, hvordan det skal se ud nu. Det kommer vi til senere. Det der cykelstel, det er ved at blive skåret ud, som man sagtens kan se. Og det skal nemlig bruges som skabelon til noget, jeg skal tegne. Orange, det er stedet, der skal have den farve. Og der tager jeg jo bare tegner efter den der model, jeg har lavet en gang. Så skal cyklen jo både kunne vises den ene vej og den anden vej, fordi at nogle gange så skal den cykle til venstre eller stå til den side, og nogle gange skal den stå til, så den ser ud som om den peger mod højre. Og det skal jeg også lige skære ud, så lige om 2 sekunder, så har vi simpelthen et cykelstel, som man kan bygge videre på. Jeg tegner lige lidt krusedulle på den ene side af stellet, fordi at det er der, hvor der er blyantstreger, eller en lille smule blyantstreger, så man ikke, så man kan se, hvad vej der skal vende ud. Det her, det er de første skiver til at lave hjul ud af, og de skal være sorte, fordi det er jo dækkene er lavet ud af gummi, så det skal helst være sort, ligesom dækkene. Dem laver 4 af, 2 til hver cykel. Så laver jeg en skive, der er lidt mindre, som er grøn. Og det er fordi, når jeg filmer, så kan jeg fjerne alt det, som der er én farve. Og der, hvis jeg fjerner alt det, der er grønt, så ser det ud som om, at der ikke er noget inde i midten af hjulene. Og det er der jo heller ikke, fordi der sidder de der eger normalt på et cykelhjul. Og det skal helst være gennemsigtigt, for det er det jo næsten på en cykel. Det er så småt, så man ikke kan se. Hvis der var hver ære, der lige så tynde som i virkeligheden, så havde man ikke kunne få øje på dem alligevel. Det siger vi. Tegnestift imellem passer hullerne der, og det gør jo, at de sidder fuldstændig lige over for hinanden. Prøv at se en gang, hvor nemt det er. Så skal de have noget klister, og så bliver de lige trykket sammen, og så er der et cykelhjul, og det gør jeg lige med de andre også. Så får de lige lidt lim, fordi så sætter jeg lige cykelhjulene på med det samme. Så er den simpelthen fikset. Det næste, det bliver de der store tandhjul, der sidder ved, nede ved pedalerne. Dem skal jeg også lige have klippet nogle ud af. Og de bliver også bare sorte, fordi det er meget pænt. Og så er det også nemt at få øje på, når det er, man skal lave film med det senere. Eller bare kigge på det. Så er det, jo mere forskel der er på farverne, jo nemmere er det at se, hvad det forestiller. De får også lige noget klister. Og de skal selvfølgelig også sidde på den anden side, så de vender ud af. Nu laver jeg noget mere af det der grønne, fordi at, det er jo der, hvor jeg kan fjerne farven. Og ligesom med hjulene, så skal man jo også kunne se igennem cykelstellet. Ellers så bliver det jo bare en stor mærkelig plade. Og så bliver det også sådan lidt vakkelvogn, så det bliver svært at flytte rundt på. Og så krøller det og sådan noget. Så kommer der lige nogle cykelstyr her. Der har jeg tegnet formen på dem. Og dem skal jeg bruge 2 af hver. 2, der vender den ene vej. 2, der vender den anden vej. Og de skal jo lige skæres ud. Sådan der. De der små stykker strimlede noget af strimler af grå papir, det er til at lave pedalarm ud af. Og her der kommer sadlerne. Og der tænker jeg, det er sådan, de ser ud. Det er bare sådan lige noget, jeg
tænkte, at sådan ser en sadel måske ud. Det er lidt en racersadel, men det er jo også Basmati, han er en ordentlig racerfætter, han kan virkelig cykle hurtigt, for det har han øvet sig på i rigtig lang tid. Så kommer der pedalarme, for det skal der jo være, ellers så kommer man ingen vejen. Selvom det er bare lavet ud af pap, så skal man jo hellere se ud som om, at det er en rigtig cykel alligevel. Og selvfølgelig skal der også være nogle pedaler på, og de er meget tit sorte, så det bliver de også her. Sådan der, så er vi næsten færdige. Og der kan pedalerne bare sidde sådan, ligesom de gør, for det gør de, når man ikke træder på pedalerne, så kan de bare dreje lige i den vinkel, de har lyst til. Nu er jeg i gang med at bare skære det sidste overskydende grønne pap af, fordi hvis ikke jeg tager det af, så kommer der til at være striber der i kanten, hvor man kan se, hvor pappet slutter. Og når jeg skærer det til, så er striberne der, hvor der kommer en anden farve alligevel, så sker der ikke så meget ved det. Så er den simpelthen barberet, den der. Så ser det sådan ud. En den ene vej, en den anden vej. Nu skal jeg til at lave nogle små modeller, fordi jeg skal bruge den store model, og det er til, når der ikke skal sidde nogen på, og de små modeller, det er til både, når der ikke skal sidde nogen, og så når der skal noget andet, som jeg viser senere. Det er fuldstændig samme model som før. Jeg laver bare 4, eller 2 den ene vej, og 2 den anden vej, og jeg er allerede fuld gang. Grunden til, at jeg ved så meget om, hvordan en tandem den ser ud, det er, fordi jeg havde faktisk en gang selv. Og så var det nemlig noget med, at hvis man er to, der kører på den, så er det rigtig nemt, fordi man er faktisk to til at træde. Og tandemen, det er lige sådan noget, I kender det godt med blæsevejr, at hvis man kører modvind, så er det tungt at køre. Men hvis man sidder lige bag ved en anden, så er det ikke så tungt. Så betyder vinden ikke så meget. Og derfor så kan man køre rigtig hurtigt på en tandem, hvis man er to. Fordi man er to til at træde. Og dengang jeg havde den der i tandem, det havde jeg rigtig mange år, lavede jeg faktisk en sang, og den kommer her, og den siger noget om, hvor godt det er at have en tandem. Og den kommer nu, så lyder den sådan her. Jeg er så glad for min tandem, kommer hurtigt rundt omkring, fordi når man kører på en tandem, så går det let som ingenting. Jeg er så glad for min tandem. Altså, der var 6 vers engang, men det er der ikke mere. Det er mange år siden, at jeg havde den der cykel. Nu er jeg næsten ved at være færdig, kan man godt se. Og det er rigtig godt, fordi Tartaletta og Basmati, de skal ud og cykle snart. Og nu er jeg allerede klisteren på. Ligner det ikke rigtig meget. 2 mennesker, der er ude og cykle sig en tur. Så skal der nogle sadler på, og det skal der jo faktisk på de cykler, hvor de ikke skal sidde på, for der hvor de sidder på, altså hvor der sidder nogen og cykler på, der kan man ikke se sadlene, fordi han har en lang skjort på, og hun har en kjole på, så det kan være fuldstændig lige meget. De får pedalarm på, ligesom den anden, og så laver nogle bitte små pedaler. Det er godt nok ved at være ret småt, det der. Men det skal jo være der, ellers så kommer man ikke så langt. Så skal jeg lave noget til den ene af de der små cykler, hvor der ikke sidder nogen på. Og det er fordi, at Basmati, han skal ud og cykle regnvejr, og så har han sådan et kæmpestort regnslag der. Det kender jeg godt. At så kan man overhovedet ikke se, hvem det er, der cykler på det. Men det er meget stort, og det er meget tydeligt, og det så blaffer det i vinden. Prøv at se. Det ligner næsten allerede. Dengang jeg lavede Basmati-dukkerne, der lavede jeg lige nogle ekstra ben, hvis nu der var en, der skulle brække benet. Og så har jeg lige en ekstra. Den bruger jeg der. Den historie, jeg skal fortælle med dukkerne, det er jo, der behøver han kun at køre den ene vej. Den sidste cykel, det ved jeg ikke rigtig, om jeg skal bruge nu, men det er bare for, at hvis nu jeg pludselig skulle have en eller anden, der skal køre den anden vej, med regntøj på, eller uden, eller noget, så har jeg cyklen klar. Så er vi simpelthen lige ved at være der. Og man kan også se, at han er ude i cykelregnvejr, om den ene der, ikke? Selvom man kan slet ikke se, hvem det er. Så kan man bare sige, hvem der er. Så er det jo lige meget. Store cykler, små cykler. Og så er vi klar med det. Det var dagens kunst. Bum lum, bum lum.